Med tiden kommer alt det, der giver livet værdi. De dage, minutter og sekunder, der former og forandrer vores liv. Og gør det til en fantastisk rejse. En rejse, hvor tid er afgørende. Fordi vi var lige der, på rette tid. Eller fuldstændig ligegyldig, fordi vi var til stede, mens tid var. Hos Klarlund rejser vi med tiden. Vi værdsætter den og passer på den. Vi samler på historier og gode oplevelser, som vi kan dele og give videre. Vi er ydmyge over for den arv, vi bærer på, og vi glæder os over at kunne give den videre.